Ja, hej, jeg hedder Jakob, og jeg er underviser her på Ingeniørhøjskolen i København, som ligger ude i Ballerup. Og her underviser jeg i programmering af forskellige slags. For tiden mest Android-programmering, som er min store hobby og interesse. Udover det, så har jeg også et selvstændigt firma, hvor jeg laver forskellige ting. Ikke så meget Android, desværre, men forskellige andre web-server-ting. Til hjemmesider og den slags ting. Jeg startede med Android-programmering, fordi jeg synes, at det var rigtig, rigtig spændende, at der pludselig kom et open source platform til mobiltelefoner, som det virkelig så ud som om, den ville udbinde for meget stor udbredelse, og det er jo så også sket. Og jeg synes, det er helt vildt sejt, at jeg har adgang til at kigge indeni, hvordan, præcis hvordan telefonen fungerer, og endda er lov til at rette i det. Altså uddannelsesmæssigt, så var det sådan, så at jeg startede med at programmere lidt, da jeg var 10 år. Og så fandt jeg lynhurtigt ud af, at jeg ville lave spil, jeg ville lave spil, jeg ville lave spil, jeg ville lave spil. Og så sammen med min lillebror, så lavede vi spil gennem en del af folkeskolen og en del af gymnasiet. Og så blev jeg træt af det. Og så tænkte jeg, ej, jeg vil egentlig hellere være fysiker. Og så har jeg så taget en uddannelse i fysik på Københavns Universitet. Da jeg så var færdig med det, så tænkte jeg, det der fysik, det var frygteligt teoretisk. Jeg ville også gerne lave et eller andet praktisk, og så endte jeg med at blive programmør igen. Jeg startede ude på DSB, hvor jeg har været med til at lave rejseplanen en gang. Og derefter så hoppede jeg herud på Ingeniørhøjskolen og blev underviser og selvstændig konsulent. Det vil sige, at jeg tog i forskellige firmaer og laver noget programmering for dem. Og derfor er det også blevet vigtigt for mig, at de ting, vi bygger samfundet på, de skal ikke ejes af et bestemt firma, fordi at, jamen det svarer lidt til et fortov for eksempel, så hvor man kun må gå på det fortov, hvis man bruger Nike-sko. Det synes jeg heller ikke om. Jeg tror på, at den basis, vi har i samfundet, den skal ligesom være fælles eget og for eksempel open source. Jamen altså, jeg har lavet det, som almindelige mennesker kender, det er nok mest DR Radio. Altså Danmarks Radio, de har fået lavet en Android-app, som jeg har været med til at lave. Den er ikke sådan specielt stor, men der er noget, hvor man kan vælge kanaler, og man kan se, hvad spiller lige nu, og hvad spiller lidt senere. Den tager desværre også ret lang tid med at forbinde sig, hvilket jeg godt kunne tænke mig at forbedre. Men det er også noget spørgsmål om, hvor meget tid man så bruger på det. Ikke? Altså for det første, så er jeg ikke kun underviser af unge, jeg er faktisk også underviser af lidt ældre mennesker, som allerede har taget en uddannelse og nu gerne vil videreuddanne sig inden for IT. Grunden til, at jeg overhovedet blev underviser, det var, at jeg i starten, der var jeg fuldtidsprogrammør. Det vil sige, at jeg sad 40, nogle gange mere, nogle gange meget mere, nogle gange 60 timer om ugen og programmerede kode et eller andet. Og det synes jeg jo generelt er enormt sjovt at programmere. Men det er også vigtigt at lave nogle andre ting, og jeg blev træt af ligesom kun at sidde foran en computer og programmere. Og så fandt jeg ud af, at jeg også havde nogle andre evner inden for blandt andet formidling, og satte mig for, at dem ville jeg også prøve at udnytte. Og nu har jeg sådan en blandet hverdag, hvor at jeg programmerer måske halvdelen af tiden, og halvdelen af tiden der forbereder jeg mig og underviser andre i programmering. Og det er enormt givetigt, fordi jeg lærer jo lige så meget af deres fejl, som de selv gør. Specielt hvis man nu gerne vil lave spil eller andre programmer til Android, så er der faktisk en sød lille bog, der hedder Lær at lave Android-apps selv. Og det er uden programmering faktisk, hvor at man skal installere et værktøj, der hedder App Inventor, og så kan man simpelthen sidde og lave skærmbilleder og lave diagrammer over, hvordan det er, programmet skal fungere. Og det har jeg set, at der er en hel del gymnasieelever, der faktisk er glade for at bruge. Det er rigtig godt.
Jo, Google Coding, det er en form for konkurrence, som Google laver, hvor at man, hvis man er mellem 13 år og 18 år, kan deltage aktivt i nogle open source projekter og hjælpe dem. Og Google, de uddeler så nogle præmier i form af nogle penge til dem, som hjælper allermest. Og de opgaver, man skal hjælpe med, det er sådan nogle overkommelige opgaver, vil jeg sige, som for eksempel at skrive en vejledning til, hvordan man bruger et bestemt program, eller måske oversætte en bestemt hjemmeside vejledning til et andet sprog, eller den slags ting. Måske afprøve noget bestemt. Altså, det vil sige nogle opgaver, som er overkommelige for folkeskoleelever og gymnasieelever også. Og man går ind på den her hjemmeside, eller googler simpelthen Google Coding, og så står der, jeg tror, der er cirka 20 forskellige open source projekter. Der står deres navne. Der er en lang liste med, hvad for nogle opgaver, de gerne vil have udført, og så kan man bare gå i gang med at lave nogle af de opgaver og vinde nogle af præmierne, som Google sponsorerer.